Nok 24. 3 timer om dagen. 2 timer hver anden hverdag, og spiller 4 timer hver dag i weekenden. Nok 7-14 eller sådan noget. 10-14. 60 timer. Jeg spiller World of Warcraft, Tekkit og lidt Minecraft. Og så også TF2. Det er forskelligt. CSGO, CSS, Team Fortress. Jeg spiller CSGO, Team Fortress og Feudalism 2. Fortress 2, CSGO, Team Fortress og Feudalism 1.